Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave sådan en, jeg tester smidighedshacks fra Pinterest. Og det er fordi, jeg gerne vil være bedre til at gå i spagat. Og jeg har set rigtig mange YouTubere lave det her, så ja, jeg tænkte, det kunne være rigtig sjovt at filme. Hvis du er en af de personer, der heller ikke kan finde ud af at gå i spagat, så kan det være, at jeg kommer til at anbefale det, og så kan det være, at du kan lære det. Jeg håber egentlig bare, at I vil filme med i den her video. Undskyld, at min mor hun lige slå græs i baggrunden, men jeg kan altså ikke lige gøre noget ved det. Hun skal lige have slået græsset. Jeg håber, at I kan høre mig stadig. Men den første øvelse er den her, og den skal stå i 1 minut. Det der, det var den første, og den gjorde virkelig ondt, så ja. Man skal stå i den i 1 minut. Det næste det er den her, og den ser sådan lidt mærkelig ud. Det vil jeg prøve nu, og det går nok ikke så godt, fordi det er det, jeg ikke god til, så. Den næste det er den her, og rigtig meget til at lave den, for jeg synes bare, at den ser sej ud, så ja. Yeah. Woohoo! Den næste, det er den her, og den ser sådan virkelig mærkelig ud. Men den der skal du egentlig bare holde den i 30 sekunder. Okay, så nu der skal jeg egentlig se resultatet. Nu må vi se, hvad jeg synes, at jeg har gjort det sådan godt. Altså, nu må vi se, om det har hjulpet. Jeg vil sige, at det her det har hjulpet. Du skal nok øve dig i måske 2 uger, 3 uger. Det kommer lige an på, om du kan strække dig lidt bedre end mig, fordi der var en af dem, jeg slet ikke kunne. Men ja, jeg håber egentlig stadig, at I kunne lide den her video. Husk at give et like og subscribe, og så ses vi i min næste video.